til at like alle mine filmer på YouTube. Altså jeg er min søde rart til Tilda, og jeg bliver rigtig glad, hvis I gør det med det samme, når I får tid til det. Og jeg mener faktisk med det samme, når I får tid til det. Med at like alle mine film ude på YouTube. Med min søde rart til Tilda. Det er ikke langsigt, at jeg er mørkegrøn med sådan nogle lysegrønne striber eller mønstre. Så er det bare om at komme i gang med at få liket alle mine film ude på YouTube. Med min søde rart til Tilda. Tilda. Og så vil jeg blive rigtig glad, hvis I gør det. Fordi at man kan sidde og lave det, mens man ser tv, mens man bare hygger sig, og jeg kan godt lide at synge, så jeg synger nogle gange, mens jeg lidt musik. Jeg havde ikke nogen strategi med slangen. Jeg tænkte bare, at det skal lige den agtige snor sammen, hvis du kunne ikke få den til det. Ja. Og så satte jeg så de der perler på siden, fordi jeg tænkte, det skal ikke kun være grønt. Det var måske lidt kedeligt. Ja. Så jeg synes, perler de er nice, fordi at altså, man kan få sådan mange farver, og de kan sådan være små, og de kan være store, så de sådan kan egnes til børn, i samme set næsten alle aldre. Jeg var meget, meget, meget nervøs, og sådan var under meget sådan pres, synes jeg. Jeg har lavet perler, siden jeg var sådan cirka 3 år gammel. Nogle gange, så har jeg sådan lidt svært med at følge med og sådan noget, hvis jeg synes, vi har alt for travlt. Og så synes jeg, det er dejligt, at nogle gange kan sætte sådan lidt ned og så sidde og lave perler. Det synes jeg er ret hyggeligt. Og altså, det beroler mig sådan lidt sådan igen, så jeg er klar til noget mere. Marie, du har valgt at skifte mellem farven. Ja. Hvorfor? Fordi at det synes jeg giver sådan lidt bedre nuance, eller sådan, sådan man sådan bedre lægger mærke til den, hvis det er. Men mens Agnes Marie og de træerne, de knokler videre, så synes jeg, at vi skal hilse på dagens dommer. Ja.